en sø foræret. Så vi har lavet et projekt, og vi fik travlt med, hvordan vi kan få det gjort brugervenligt og flot, men også vildt. Der blev undersøgt mange støttemuligheder, og som sagt, så blev det vildt med vilje, der stort set hjalp os med at skrive det hele. Kurt fik så sendt det ind, og vi fik penge, så det var dejligt. Det bliver så godt. Det vi skal snakke om i dag er jo i virkeligheden hvorfor. Altså vi kommer både til at tale om hvorfor og hvordan, men det er vigtigt at forstå, hvad biodiversitetsdagsordenen handler om. Det er vigtigt at forstå, hvad det handler om hjemme i vores haver. Og det vigtigste argument for at lave noget hjemme i haverne er ikke, at det redder Danmarks natur. Fordi Danmarks natur bliver reddet ude i de store sammenhængende naturområder, hvor de sjældne arter findes. Men vi er et land, hvor befolkningens opfattelse af, hvor meget de ved om natur, ikke helt hænger sammen med, hvor meget de reelt ved om natur. Men det Vild med Vilje har fået naturen bragt meget tættere på der, hvor vi bor, og det gør altså en kæmpe stor forskel. Vi har nogle udfordringer overalt i verden, hvor man arbejder med naturbeskyttelse, har man nogle udfordringer i forhold til, at der bor 8 milliarder mennesker på den her planet, som ofte har nogle andre ønsker. Og det gør det ikke nemt. Det gør det jo til politik. Og hvis vi nu skal bevare det her, hvis vi nu skal bevare verdens mangfoldighed af arter, så tænker jeg, at vi er nødt til at lade være med at spørge mennesker, fordi vi skulle så elendigt til det og tage de rigtige beslutninger. Men lad os da spørge nogle rumvæsener, som ikke har noget i klemme. Og de her rumvæsener, de bruger Excel, fordi det er, hvad de har. Det har Bill Gates alligevel formået at eksportere til hele Mælkevejen. Og de er under indflyvning til jorden nu, de her rumvæsener, og de har data om alle arter på hele planeten. De ved simpelthen lige præcis, hvor findes hvad. De styrer det. Og der kan der godt stille spørgsmålet, tror I, de vil lande i Vivild som det første? I hele verden, hvis opgaven er at bevare verdens mangfoldighed af arter, vil man så lande i Vivild, eller Nørre, eller nede i Avning, eller Gud forbyde det helt ude i Glasborg? Næppe. Fordi de her rumvæsener, de vil flyve direkte til den tropiske regnskov. Nu skal vi høre, hvorfor de vil det. Det vil de, fordi der er på 1 hektar i regnskov. Og det vil sige, det er sådan nogenlunde som den her skole fylder. En hektar, 100 gange 100 meter, alt i alt 10.000 kvadratmeter. På 1 hektar i regnskoven er der flere arter, end der er i hele Danmark. Så vi må heller lige snakke om, hvem det er, der har det skidt. Det, der karakteriserer dem, der har det skidt, det er de små. Der er ikke en eneste truet plante i Danmark, der er højere end sådan her. Alle sjældne planter i Danmark, de er små. Fordi i et landskab med masser af vand, varme, næringsstoffer og CO2, der er der altid nogle planter, der tænker, hold kæft, endelig kan de blive store. Og så bliver de så høje, og så skygger de jo taber timian væk. Det øjeblik, de begynder at slå noget, så er det jo faktisk måske generer de høje arter, højtvoksende arter så meget, at det giver plads til nogle af de der små. Ikke også? Her. Men du skal jo ikke slå det helt ned sådan i græshøjde. Fuldkommen. Det skal helt ned til hestehøjde. Det skal være en sti. Det gør de små arter kan sagtens klare det. De har rosetter, det er jo blomster. De her rosetplanter, de har ikke noget problem med at blive slået generelt ret hårdt. Ikke? Så det er klart, og nogle af dem vil blomstre igen. Ikke? Men du er nødt til at introducere den der vej, altså den der forstyrrelse. Men det er jo det handler om. Ikke? Det er begejstringen ved lige pludselig at være omgivet af en masse, man ikke anede eksisterede, og så gøre en sport ud af det. Så kan det blive et fantastisk projekt. Også tak fordi I gad lytte.